Jeg hedder Per Larsen, jeg er direktør for NowVision. Vi er Microsoft partner og sælger og supporterer Microsoft Dynamics NAV. Vi samarbejder med ServicePoint inden for 2 områder. Vi har ServicePoint til at yde first level support på vores kunder, og vi yder second level support til deres kunder. Og det vil så sige, at vi har ikke direkte kontakt til deres slutbrugere, men vi yder ServicePoint den nødvendige tekniske support på Now. Jamen, hvorfor har vi så valgt at samarbejde med ServicePoint? Jamen det har vi, fordi det giver vores kunder og slutbrugerne en tryghed. De skal kun ringe et sted hen for at få support. Og ServicePoint har en stor erfaring fra rigtig mange NAV-installationer og rigtig mange NAV-brugere. Og derfor overlader vi egentlig trygt supporten til dem. En anden årsag til, at vi har valgt at samarbejde med ServicePoint, er skalerbarheden. Mange af vores kunder har et svingende behov, hvad angår antallet af brugere, og det bliver nemt med den her løsning at tilknytte nye brugere til løsningen eller fjerne brugere fra løsningen. Det samme gør sig gældende med hensyn til forskellige applikationer, som kunden må have behov for i en periode, eller det kan også være, at det behov forsvinder igen. Så skalerbarheden i det hele taget er også en vigtig faktor, både for os og for vores kunder. En anden fordel er, at ServicePoints produktkatalog gør det nemt at tilpasse løsningen til den enkelte kunde. Vi ved, at der ingen problemer bliver mellem integrationen mellem de enkelte applikationer. Inden for vores egen område, som er Microsoft Dynamics Now, kan det for eksempel være PDF-printer, det kan være integration til webshops, Jet Reports osv. Vores kunder efterspørger også i højere og højere grad kompetencer inden for server, infrastruktur og cloud. Og det er ikke områder, vi har planer om eller intentioner om at gå ind på. Derfor hjælper vi vores kunder gennem vores samarbejde med ServicePoint, hvilket også betyder, at vi kan fokusere på det, vi er bedste til. Fokusere på vores kernekompetence, som er Microsoft Dynamics Now. Samarbejdet med ServicePoint giver også os som partner nogle forskellige fordele. En af dem er jo selvfølgelig rent økonomisk, hvor der er en attraktiv prismodel. En anden ting er jo også for kunden, at det er meget nemt at skrue op og ned, som jeg tidligere nævnte, for det antal brugere eller det behov, man rent faktisk har. Det vil sige, at kunden betaler kun for det, de rent faktisk bruger hos ServicePoint. Mange af vores kunder oplever i forbindelse med revision, at de skal fremvise en revisionserklæring på deres IT-system. Og her er vores samarbejde med ServicePoint også en klar fordel, fordi ServicePoint er certificeret, og dermed bliver det arbejde meget, meget lettere for vores kunder. Yderligere en fordel, vores kunder oplever ved vores samarbejde med ServicePoint, er den øgede fleksibilitet, det giver dem med hensyn til at få adgang til deres applikationer og data. Nogle af vores kunder bruger Apple computer, nogle bruger Windows computer, og begge ting kan lade sig gøre. De kan begge få adgang til deres applikationer og data gennem ServicePoint. Der er også nogen, der gerne vil have adgang til data og applikationerne fra deres smartphone eller deres tablets, og igen løser vi det her behov gennem vores samarbejde med ServicePoint. Men kort sagt, så kan vi sige, at vores samarbejde med ServicePoint det sikrer, at vores kunder får den bedst mulige løsning inden for pris, kvalitet og sikkerhed.